begyndt? Godt. Og så igen. Lige væk. Prøv lidt længere væk. Og så siger vi 1, 2, 3. Nu er det. Ja. Lidt væk her. Så får vi lidt herovre. Ja. Så er jeg begyndt. Starter. En metode. Man kan kun se stenen. Hej, nu er det Magnus, det er mig og min ven, som lige har smadret et par sten, så jeg håber, I får det godt med dem. Okay, så bliver der godt nok fut på, og der bliver pynt, så bye bye. Okay, nu er der kommet rigtig meget godt ting på, så jeg håber, I nyder det.